velkommen til Gang i Gryderne. Mit navn, det er Gerda, og det er Kai. Vi vil i dag lave en rigtig smagfuld æbletærte. Og til det skal man jo have æble, selvfølgelig. Og så har jeg blandet de forskellige op og målt det af i de rigtige... Rigtig hvad? Mål. Okay, mål. Så er vi styrt lidt i forvejen og bakken. Ja, og for æbler, der skal vi ud i den skønne natur og plukke nogle dejlige æbler. Her kommer et klip. Når man laver æbletærte, skal der jo æbler i. Og super gode æbler. Nu går vi i gang med at blande ingredienser. Først skal vi have noget mel, selvfølgelig. Det propper vi lige fint i en skål, og så skal der noget væske ved. Det er smør. Og der skal kun lige en lille squeeze til. Okay. Og så rører man jo, ellers så den bliver sådan småbrød. Nej, vi kan jo ikke bruge det. Lotus, og mens jeg blander dejen sammen, alle ingredienserne sammen til en lækker dej, så laver Lotus æblet. Kaj. Imens jeg blander alle ingredienserne sammen, der skærer Kaj æblet ud. Til vores æbletærte. Når man så har brugt mel, så skal der jo selvfølgelig også sukker i. Og den skal jo også hæve, så vi propper også lige lidt gær og bagepulver blandet sammen. Ja, og den skal bare røres godt og grundigt, så det bliver en dejlig fast dej. Men stadigvæk lidt tidligt. Ja. Og man kan jo aldrig få for lidt sukker, vel, så Rigeligt med sukker. vi kan jo godt lide søde sager. Alle os, der har en sød tand. Sådan der. Den skal bare røres godt og grundigt, og hvis man nu føler, at den er lidt for tyk, så propper man bare lidt mælk i. Det er faktisk rigtig godt. Ja. Og når Kai han er færdig med at skære æblerne, så blandes de ned i sammen med. Mindre. Ja. Så det får lidt mere fyld. Og i sådan en æbletærte, der er der jo, så når man lige når man inviterer naboen på besøg og skal spille et gang kort, hvilket er rigtig hyggeligt. Og jeg kan se her, at jeg har fået lavet den lidt for tynd, så vi propper lige lidt mere mel i. Sådan der. Okay. Ej, det er bare godt. Mums. Hvordan går det med æblerne, Kai? Det går fantastisk. Masser af æble. I vores æbletærte. Så kan man jo gemme lidt æbler til toppen, hvis man vil have æbler på toppen også. Det var en god idé. Det må vi gøre. Så er dejen næsten ved at være lavet. Den er sådan en god form. Sådan konsistensen er, som det skal være. Ja. Så propper vi den over i en form. Den har vi herovre. Skal jeg bare prøve det? Ja. Okay. Ja, den
kommer så ned i formen. Mums. Sådan der, man sørger bare for at få den tømt rigtig godt og grundigt, og hvis man ikke har en god sådan rørske, så kan man bare bruge en Skraber. en teglskraber selvfølgelig. Ja. Sådan der. Så fordeler man den lige ud i formen. Sådan der. Så der er sådan et jævnt lag over det hele. Så skal den bare ind i ovnen. Vi har jo forvarmet ovnen, og den er jo lys i den. Det er den her. Vi beklager den tekniske fejl. Det der, det lys. Sådan. Skal vi bare køre videre? Okay. Sådan der, den er super klar og varm. Pas nu på, at du ikke kommer for tæt på sidehund. Ja. Ind i ovnen, hvor den så skal stå en halv times tid. Man tjekker selvfølgelig hver 10. minut. Mums. Så er der gået en halv time, og så kigger vi lige til den dejlige tærte. Den ser god ud. Den har fået, som den skal have. Og som du nævnte tidligere, kan man jo putte æbler oven på æbletærten, så den bliver ekstra æblelækker. Ekstra æble. Velbekomme.